Så er vi igen lige tilbage på den bitte gård. Og nu har jeg altså lige prøvet en lidt ny ting, fordi jeg har lavet lidt om på skalaen på lyden. Og nu håber jeg på, at det har måske blivet lidt bedre, fordi jeg synes, på nogle af de sidste film, så har min stemme blev sådan lidt overdøvet af lyden fra maskinerne. Altså nu har jeg prøvet på den her film at skrue lidt ned for det. Og siden sidste gang, så har jeg så lige fået tjent nogle flere penge, som I måske kan se, fordi at nu har vi sådan en rigtig dejlig 73.000. Og det er rigtig godt, fordi vi skal bruge en hel del af dem, om ikke så længe. Og det første, som vi skal have gjort i dag, det er, at nu har vi rykket os en måned, og nu er vi i september måned. Og det, som jeg vil gøre i dag, det er, at marken, som vi har her, som der så er kommet lidt ukrudt på, desværre, den skal vi have gjort klar til såning, og så skal vi have sået den afgrøde på den. Og det, som jeg måske nok lige tror, jeg vil starte med, det er, at den skal have noget kalk. Og nu kan jeg så ikke lige huske, nu står der to traktorer her, den anden må gemme sig over bagved sammen med vores kalkspredere. Og nu mens jeg lige daller herovre bagved, der er nogen, der har parkeret totalt mærkeligt her, så man ikke kan gå ind af den der port, så tager vi lige bagvejen. Og nu mens jeg lige går rundt her, så kan jeg så lige snakke lidt om noget, som der var en, der kommenterede, da jeg sagde, at jeg ville begynde at rode med det her farmingssimulator. Han spurgte om, at jeg kunne vise nogle tricks til, hvordan man gør tingene meget nemmere nogle gange. Og man kan sige, at noget af det, som man kunne gøre, sådan at det vil blive nemmere, måske, at spille det her spil, det vil være, at man ikke har så mange ting koblet til, som jeg for eksempel har, fordi der er mange af de ting, som jeg laver, som I har set, jeg har lavet, og også faktisk det, som jeg skal til at gøre lige nu, som man kan koble fra i spillet, så det er meget hurtigere og meget nemmere at komme sådan rigtig godt på vej, fordi for eksempel en af de ting, man kan koble fra, det er, at man har lyst til at give sin mark gødning og også en anden ting, som I ser lige om lidt, som jeg heller ikke har valgt at koble fra, og man kan sige, at det vil gøre det lidt nemmere, fordi at man behøves ikke at bruge penge på nogle af de ting, som jeg roder med her. Fordi man kan sige, at for eksempel, hvis man ikke skulle bruge penge på gødning, så ville det være smart, og man kan også lave det sådan, at man heller ikke får ukrudt på sine marker, og så nogle gange, så vil man altså også være fri for at skulle bruge penge på at bekæmpe det der ukrudt der. Men som jeg har sagt før, så vil jeg jo så at spille det her spil på den næsten mest realistiske måde, som man nu kan. Der er nogle små ting, som jeg laver lidt om på, som jeg har snakket om før. Men det er sådan, som jeg vælger at gøre det, men der er masser af muligheder for, hvordan man kan spille det her spil, og hvordan man griber det an, og hvad for nogle afgryder og maskiner, man har lyst til at have. På en måde, så kan man sige, at det næsten kun er fantasien, der sætter grænsen for, hvad man kan lave. Går nok ikke helt, men der er mange ting, som man selv kan bestemme, hvordan man gør. Og skal vi så bare lige have det sidste af den her mark, har jeg givet noget kalk. Og som jeg sagde, jeg kan ikke huske, om det var det sidste afsnit, det var det nok, at lige nu så har man på en måde sådan lidt fordelen i, at markerne ikke er så store, så det er rimelig hurtigt at komme over det. Men man kan så også sige, at der er så også en have, at det er begrænset så mange penge, vi kan tjene på de her små marker, vi har. Det er så også derfor, at lige nu her i starten af spillet, så roder jeg med at tjene nogle penge for med at lave nogle opgaver for de andre landmænd, som man så skal forestille sig, der her i området, hvor vores gård den ligger. Og faktisk nu det her, inden jeg startede optagelsen, så så jeg, at der er faktisk en opgave, som jeg godt kunne rode med, hvor vi har udstyr til, og hvor vi også kunne tjene nogle penge med. Men lige nu så koncentrerer jeg mig lige om det her, og hvad gør vi? Vi bakker den her ind, så at vi kan bruge den her traktor igen, tror jeg. Og så skal vi så lige se, om at jeg mestrer det her lidt bedre med at bakke ind i den her af den her port, den jeg gjorde sidste gang, fordi at det blev ikke sådan helt vildt godt, det blev noget rigtig skævt, og det ser faktisk ud til, det går lidt bedre den her gang, prøv at se her. Sådan. Dudut. Og nu skal vi så lige se, om vi skal have
rokeret lidt i vores maskiner herhenne i vores maskinehus her, fordi at nu skal vi nemlig have fat. Nej, vi skal have fat den traktor, der holder derovre. Vi hopper lige over en anden traktor, fordi at har den ikke. Jo, den har stadigvæk havnen på vores masse i Ferguson. Fordi at nu skal vi simpelthen have havet den her mark, og der har man jo så lidt fordelen lige nu, når man har havet den her mark, så forsvinder det der ukrudt. Så det er sådan set godt nok. Og nu her om lidt så, for dem som ikke kender det her spil, så kan jeg så lige fortælle, at nu får vi igen ting, som gør, at jeg får en ekstra udgift, som er sådan, så det ikke behøves, fordi det er jo nok svært at se. Prøv lige at zoome lidt ned her. Hvis man holder rigtig godt øje der bag ved havnen, så kan man se, at der dukker nogle sjove ting op i jorden der. Og det er så fordi, at det er sten, vi har i jorden der. Og man kan godt lade dem ligge på marken, men nu er det her spil jo så, nu skal vi se, vi kommer lige, vi starter her. Nu er det her spil jo indrettet sådan, at hvis man ikke samler de der sten af sine marker, så øger det slitagen på ens maskiner. Og det kan man måske sige, det er også sådan rimelig realistisk. Vi har altså bare et lille problem, fordi at man skal have en maskine for at samle de der sten der af marken. Og det har vi jo så ikke. Og det var så faktisk derfor, at jeg har puklet med at tjene nogle ekstra penge til den her del, fordi at sådan en maskine skal være nemt ud at købe i dag. Men nu skal jeg så lige have havet den her mark færdig, inden at vi kan komme videre med det næste. Så er det sådan lige ved at være tæt på, jeg er færdig med at hav vores mark her. Nu når jeg så lige kommer hen til den anden ende, der er helt ude ved vejen, så skal vi så have fat i en anden maskine, som vi så har i forvejen. Og der er så igen gøre noget, som at måske ikke er sådan helt, som man gør i virkeligheden, men jeg gør det så en ganske bestemt grund, fordi så er der noget, som jeg synes bliver lidt nemmere for mig. Og nu kommer vi så hen til enden her. Og så skal vi lige se. Nu vil det måske være dumt at parkere den derinde, fordi der står vores sovmaskine, den skal vi bruge lige om lidt. Så nu tror jeg lige, vi stiller den ham bag ved mig i taskeren lige her. Så kan den lige stå og hygge sig herinde. Så sænker vi lige. Og så skal vi så ham i laden. Og der skal vi så lige have pillet vores vogn ud først. Nu kan jeg ikke huske, at noget med. Kan man godt snuppe sådan en her med foran af traktoren. Det kan faktisk ikke huske, man kan det. Jo, det kunne man godt. Fordi at nu vil jeg nemlig gøre noget lignende det, som at jeg har gået før, for jeg skal lige have fat i vores sprøjte, som står herinde bagved. Fordi at nu vil jeg nemlig give den der mark der allerede nu noget gødning. Hvis jeg ellers lige kan få mig bygget lige her. Der er godt nok ikke meget plads herinde, men det går lige. Which, der er den. Så skal måske lige den vej. Jeg skal lige lidt tilbage igen, og så skal vi lige den der vej. Fordi når vi så giver den her mark noget gødning, så bliver det nemlig nemmere for mig at se det, som jeg skal lave nu her om lidt. Når den ellers bliver færdig med at folde sig ud, den her, så er vi dæme ved at være klar her. Fordi i dag så skal vi så også har investeret i noget andet end den her maskine, som vi skal hen og købe lige om lidt. Men det venter vi lige lidt med. Fordi nu når jeg er færdig med at
give den her mark her gødning, så lader jeg lige den her sprøjte blive hængende bag på traktoren her, og så tager vi lige den der John Deere traktor, som vi kørte rundt med lige før, som vi lige kan komme hen og få kigget, hvad med skænderi ham der vagn, han har på lager. Så er vi godt nok lige kommet hen til vagn. Goddag, vagn. Hvad så? Har du noget ting eller tang, noget lager, der er spændende, eller hvad? Nu hopper vi derhen, og så skal vi have fat i stensamlere her. Og der har vi så tre at vælge imellem. Vi har en her, som tager 2,3 meter i bredden. Det er jo ikke sådan helt vildt meget. Vi har en her, som tager 3,8 meter i bredden, og så har vi så en her, som tager 5,5 meter i bredden. Og igen, så kunne man måske vælge at tage den billigste, men det gør jeg ikke, fordi at igen så regner vi med, at vores gård den vokser, vi får større marker, så derfor så tager vi den her, der koster 52.000. Og nu kan vi sådan lige lurer lidt på den, for den ser sådan her ud, og det er en dejlig maskine. Eftersom den er så bred, så kan man sådan rimelig hurtigt komme over en mark, i hvert fald de små marker, som vi har nu. Så den siger vi pænt ja tak til at købe. Ja da, okay. Og så hopper vi ud igen. Og nu er det jo faktisk her, jeg egentlig glemt en ting, men det er der så ikke noget at gøre ved. Det kan vi så lige kigge på senere. Fordi jeg glemte faktisk, at jeg skulle have haft en maskine med på slæb, men så må vi lige køre hen og besøge vagn en gang mere. Nu vil vi så lige få den her stensamler her knappe bagefter, og John Deere traktor. Og så, whoopsie, der var den. Og så der hjem til gården, og så lige se, hvordan det virker, det her skrammel her. Det er det, vi lige før vi er hjemme igen, der var. Eller vi er hjemme. Og så skal vi lige prøve at folde den her fætter her ude. Ja. Og så må vi her lige få os kørt i stilling her. Og kan jeg se, jeg mangler lige lidt tegn i hjørnet, som ikke har fået havl på den her mark her. Det er faktisk ikke så godt igen. Og så bakker vi den tilbage, og så prøver vi lige at starte den her møjert her. Og så sænker vi den lige, og så kører jeg lige lidt tilbage her, og så kører vi fremad. Og nu kan man måske se, hvorfor at jeg gør den her mark her i gødning. Nu er det ikke sådan, fordi der er helt vildt mange sten på den her mark her, men lidt er der. Jeg gør nemlig den her mark gødning, fordi at
Teksturen i marken, når den er harvet, og når man kører med den her stensamler, er næsten den samme. Det er meget, meget tæt på, så det er sådan, synes jeg, meget svært at se, hvor man kommer til hen på marken. Og det kan man så lige snyde lidt med, hvis man giver en gang gødning her, fordi så ændrer farven sig på marken, og så er det lige lidt mørkere. Og det er lidt forskelligt, hvad jeg gør. Nogle gange så har jeg faktisk også bindt det om, sådan at inden jeg samler stenene på marken, at jeg så har spredt kalk på marken, fordi så er det endnu nemmere at se. Fordi nogle gange så kan det godt være svært at se de der sten der, hvis der er sådan en lille streg, man kommer til at mangle nu, hvis man ikke kører sådan helt lige og sådan. Og nu plejer jeg som regel at være sådan rimelig god til at køre sådan nogenlunde lige linje på mine marker, men det kan også godt smutte nogle gange, også specielt hvis at man kommer til at køre op ad nogle træer, hvor det ikke er så nemt at se, når man skal flytte kameraet eller noget andet, så kan det måske godt smutte nogle gange. Men nu hvis man lige giver sådan en gang gødning eller en gang kalk først, så er det bare nemt at se, hvor man kommer til på marken. Det problem kan der også lidt være nogle gange, når at man har harvet en mark, og man også skal så en mark, fordi så ligner teksturen også næsten hinanden. Nu tror jeg faktisk, at der var en hel del flere sten på den her mark, end det egentlig er, fordi at måske, som man kan se her, så har vi kun 4% i tanken på stensamleren lige nu. Og det er også en ting, at der er med de der sten, der, fordi at dem kan man jo sælge og få penge for. Det går ikke op viben for dem, men som jeg plejer at sige, så har lidt jo også ret. Og nogle gange ser det også sådan lidt forskelligt efter, når man både harver og pløjer en mark, hvor mange sten der er på marken. Og det kan man så også se inde på ens menu, hvor mange sten der er på marken, fordi man kan sige, at jo flere sten der er, jo mere slidgiver det på ens maskine. Og man kan sige, at hvis jeg har valgt ikke at samle sten på den her mark, så er det begrænset, hvor meget slid jeg vil have fået på mine maskiner. Men nu prøver jeg også på at gøre det realistisk, fordi at så mange nok ved, så samler landmanden jo også stenene på deres marker. I hvert fald specielt, hvis det er nogle marker, hvor man skal have kartofler på, fordi så er det rimelig smart at få nogle af de der sten, der er vejen, fordi at så skal man ikke slås med dem, når man kommer med sine kartofleoptager. Og nu skal vi så lige have kørt færdig med den her stensamler her. Og så skal jeg få den såmaskinen frem. Stensamlingen er over, og nu er jeg altså faktisk ved at have et lille bitte problem her, fordi at nu er jeg ved at have så mange maskiner samlet sammen, at nu bliver det i hvert fald helt umuligt at få dem proppet under tag alle sammen, så nu begynder jeg at stille dem sådan lidt nogle sjove steder måske. Jeg skal have lavet det sådan, at det bliver lidt mere organiseret på et eller andet tidspunkt. Og nu når vi så lige er i det her hjørne her, så var der en, der skrev til mig, at den her bygning, som der ligger her, som jeg snakker om i første afsnit, som ikke er til noget som helst, fordi man kan ikke gå ind i den og proppe nogle maskiner i den eller noget som helst, at den havde han i hans spil solgt og så anbragt værkstedet, hvor den der bygning den ligger. Og ligneragtigt det samme har jeg faktisk også gjort i det andet spil, som jeg spiller. Der er så bare en lille hage, fordi man kan sige, hey,
så skal man af med den der bygning, så skal man sælge den. Problemet er så bare lige præcis den der bygning, den får man ikke en krone for, hvis man sælger den. Så indtil videre, så lader vi den lige blive liggende der, hvor den gør. Fordi at jeg tror, at jeg vælger at gøre noget andet den her gang i det her spil med placering af mit værksted og nogle andre ting. Fordi nu har jeg ligesom haft gang i et andet spil og prøvet nogle ting og sager, og måske fundet ud af, at der er nogle ting, der er smart at indbringe på en anden måde. Det synes jeg i hvert fald. Nu skal vi så lige have fat i vores sømmaskine her. Og nu i sidste afsnit, der såede vi jo raps, men nu vælger jeg så at lave om på det den her gang, fordi at jeg tror, at jeg vil, nu skal vi se, vi skal så, det er så ældre for mig det her, vi skal så noget hvede, tror jeg, er det ikke noget med, det passer med, det kan man vist godt gøre nu, har jeg, vi skal lige nok kigge, for det kan man tjekke, hvis man går ind på sin kalender, som er her over, Jo, man kan faktisk, tre forskellige ting, hvis der er, vi kan nå at så her, fordi vi kan på, vi kan lige så hvide og byg og raps skal vi også stadigvæk så. Det kan man se på de her, vi har sådan en blå streg, hvis man skal se, det der, hvor vi er lige nu. Og alle de grønne bælger her, det betyder, at det er så perioden for de forskellige afgrøder. Og den orange gule farve, det betyder så, at det er på det tidspunkt, hvor man høster sine afgrøder. Jeg tror, jo, det gør vi. Vi tager noget hvede, ja, det gør vi. Grunden til, at jeg vælger at så hvede her, det er så også, at jeg måske håber på, at nu når at det der hvede, der det er klar til at blive høstet, at vi så måske har fået råd til at købe nok en ny maskine. Nu ved jeg ikke, hvor nemt det er for jer at se her, men som jeg sagde lige før, det der med teksturen i marken, hvordan det ændrer sig. Nu har jeg kørt med stensamleren her lige før, og man kan godt se, hvor man kommer til her, når man kører med såmaskinen, men det er ikke sådan helt vildt meget, det ændrer sig. Marken bliver en lille bitte smule mørkere, men det er ikke ret meget, og så de der, man kan sige, ligesom såspor, som kommer efter såmaskinen, er også lidt ændret sig. Det er ikke sådan helt vildt bøvlet, men det er... Det er lidt svært nogle gange at se det. Derfor er det godt i deres små tricks en gang med. Nu når jeg så har fået sød den her mark her, så tror jeg, det er tid til, at vi skal ind og besøge Vagn igen. For denne gang. Sagde jeg lige før, at vi lige skulle hen og besøge Vagn, men det går så lige 2 sekunder, fordi at jeg lige noget, jeg lige skal have gjort først. Og nu vælger jeg så lige at stille den her trauter herind på plads. Og så parkerer vores såmaskine her. Og kører traktoren ud igen. Og så stiller vi lige den der. Og så skal vi lige over i vores massive Ferguson traktor her igen, fordi at... Nu glemte jeg lige, at jeg lige skal have givet den her mark her en gang gødning mere, inden at vi lige skal hen og besøge Vagn. Og vi skal så lige hen og besøge Vagn af 2 grunde, og den ene grund er så, at nu er det ikke kun på den mark, som vi lige kører på her, der er kommet ukrudt, fordi faktisk den mark, som vi så i sidste afsnit, den er også kommet ukrudt på.
Og ukrudt, det kan man jo bekæmpe på flere forskellige måder i de her spil. Som jeg sagde før, tror jeg nok, så kan man vælge at koble helt fra, så det ikke kommer ukrudt på sine marker. Men det vil jeg altså ikke gøre. Og en af metoderne er jo at fjerne det, hvad man kan sige, mekanisk. Så kan man købe sådan en harveting, som bearbejder jorden, og så fjerner ukrudtet, men afgrøden så står så stadig tilbage. Men man kan så også gøre det kemisk med sprøjtevæske. Og nu eftersom at vi har en marksprøjte, så kan vi lige så bare købe noget sprøjtevæske til at fjerne det der ukrudt med. Og det er så blandt andet derfor, at jeg skal hen og besøge ham der er vagn der. Men der er så sådan en anden grund til, at jeg skal lige hen og snakke med ham der er vagn der. Og det er så derfor, at nu lige vælger at parkere den her marksprøjte, når den er så lige blevet færdig med at folde sig sammen. Lige her midt på gårdspladsen, ja. Lige med det hele, ja. Og så stiller vi lige den her her ind. Sådan lige til videre. Fordi at jeg skal nemlig lige have den her John Deere-traktor med hen til vagen, fordi at jeg skal have fundet ud af, om at man kan få noget ekstra udstyr til den her traktor, som jeg kunne tænke mig at montere på den, hvis man skal få det. Og så skal jeg så også lige se, om at vi måske har pengene til det, men det allervigtigste, som hvad jeg lige skal gøre først, det er lige at købe sådan en dejlig palletank med sprøjtevæske til at bekæmpe ukrudt med. Man lærer noget nyt hver dag, eller glemmer noget nyt hver dag, fordi jeg nu lavet en lille uvending lige før jeg ikke så, fordi nu er jeg lige på vej hjem til gården igen, fordi at, man kan ligesom ikke køre hen til vagn og købe noget sprøjtevæske, man skal have puttet i sin sprøjte. Når man har flydende gødning i den, jeg glemte at tømme den inden jeg kørte her hjemme fra gården. Så nu er jeg lige tilbage igen. Og nu prøver vi lige at se, om man ikke kan være heldig og få en palletank til at stå her. Sådan nogenlunde tæt op ad det her skur her, når jeg ellers lige trykker på den knap der, som hedder I. Ja. Så, nu er vores sprøjte tom, og nu kan vi så lige køre hen ad til vagen igen. Nu befinder vi os simpelthen inde på vagens lager, ja. Og nu skal vi have perler igen. Og så skal vi så udvælge, men der er så ikke så meget at udvælge, fordi at der er kun en slags flydende ukrudtsbekæmpelse at vælge mellem. Og der er den her. Den koster 2.400, ja, men det er altså ikke noget at være, fordi vi bliver nødt til at skal have det jo. Så vi kører lige sådan chat af det. Yes, okay. Til bags igen og til bags igen og helt ud af vagens butik. Ja. Men nu når vi lige er her hos vagen, så vil jeg lige prøve at kører lidt herover på den anden side af pladsen her, fordi at jeg skal prøve at have, som jeg sagde lige før, at kigget lidt på udvalget af ekstra udstyr til vores daglige traktor her, fordi at jeg kunne nemlig godt tænke mig, at hvis man kunne få en frontlæsser på den her fætter her. Nu er det så bare lige det. Jo, det kan man faktisk godt få. Nu er det så bare lige det, hvad det koster jo. Hvad koster det? Det koster 1.500 kroner at få sådan en fætter, der er sat på. Vi hopper lige ud igen, fordi nu kan jeg jo ikke. Det glemte jeg at kigge. Vi har 18.000. Ja. Så kigger vi lige noget andet. Det er så lige det, hvad koster sådan en dejlig frontlæsser.
Så er det sådan, at jeg bare skal vælge, den billigste koster 7.000. Ja, nu kunne det jo være sjovt at få sådan en... Nu er det jo en John Deere traktor, jeg gør. Så kunne det være sjovt at få sådan en John Deere frontlæser, men det tror jeg lige den her gang, jeg springer over, fordi at... Vi skal jo sådan spare lidt på vores penge. Det mest moderigtige ville jo være at købe sådan en John Deere fætter, men det gør vi ikke. Vi køber simpelthen den her. Glue. Ja. Det gør vi. Vi kunne så vælge. Hvad koster det at få den malet? Malet John Deere grøn. Det koster kun en 50'er. Ja da! Det gør vi da. Ja, det gør vi da. Ja, det gør vi da. Sådan. Og så kan vi så lige hoppe tilbage, fordi så skal vi også have noget mere, fordi at så skal vi simpelthen have et sæt pallegafler til den der fætter der. Nu skal vi se. Dummede jeg mig lige der, eller hvad? Nu er det ikke sådan vildt tit, vi går lige tilbage igen, fordi at... Nej, det skal være den der. Det er det også. Nu har ikke været sådan helt vildt tit på markedet for det her ting, og sagde, jo, det skal, det er den der, vi skal have. Den koster 1.700. Den tager vi. Ej. Det var da trælligt. Så kan vi i gang få lov til at male den grøn. Nå, det er der ikke noget ved. Vi skal have det der skrammel der. Yes. Og så går vi lige helt ud igen, og så hopper vi ind i den der igen, fordi at så skal vi have monteret det der frontglas og have løg på den der trauter der. Sådan. Dunk. Ja da. Dunk. Dunk. Ja da. Au. Hey. Det lever lige jo jord af. Det skal han af da. Det er fordi vi har bygget om på trauteren, så har den mistet hele skidtet måske. Har den også mistet sprøjten? Jeg har den også. Duk, den sætter vi lige på. Og den sætter vi også på. Og så starter vi. Og nu kunne det jo være smart. Nu hvis vi kunne gøre nok et lille trick her, nu når vi alligevel er her, fordi at... Nu hvis vi lige først monterer den her... Eller for at koble den her, kunne lige vælge en smartere billedvinkel her måske. Hvis vi lige får den her frontlæser på og trauter her, så kunne det jo være, at... Nu vil jeg sige, at det er ikke smart, det du gør der, Hansen, fordi du har den der vægtklods foran på traktoren. Det er det heller ikke, men det er sådan set lige den eneste mulighed, vi har nu. Skal jeg vide, om det går med det der, jeg gerne vil gøre nu her bag, så det vil vi finde ud af. Fordi at... Vi kan også gøre noget andet. Og det kan man. Det går nemlig nok ikke det der. Vi smider lige den der igen. Og så løfter vi lige den her. Og så bakker vi lige tilbage. Får vi noget ud af det? Nej, det gør vi ikke. Det var lige meget. Det var lige meget. Det var lige meget. Det var lige meget. Så smider vi simpelthen den der vægtklods der. Så vi kommer tilbage og hente den senere måske. Fordi at det som jeg godt kunne tænke mig at vi kunne gøre nu, hvis ellers der er plads nok i min sprøjte her til, fordi så kunne vi nemlig tage, wow, så kunne vi nemlig tage, wow, de der pallegafle, de sidder godt ned i jorden her. Wow, wow, hold op, gå af for søren. Det er så igen en af de der træls problem med det her spil her, det er, at de her pallegafler her, de kan godt drille, og frontglasser kan godt drille en gang imellem. Sådan, der kom. Hey. Det som jeg lige vil prøve nu her, nemlig, det er, at nu vil jeg prøve at komme på siden den her palletank, hvor vi har flydende gødning i, og så vil jeg se om, at jeg kan være heldig, det kan være min sprøjte, så den bliver helt tomt den der. Det kunne det. Fordi at, så der nemlig gør en anden ting, og nu kommer jeg så lige i tanke om, vi kan godt få vores vægtklods med hjem igen. Fordi hvis vi tager den her,
at få den her pæle her op på vores gafle, hvis ellers jeg lige kunne ramme her. Der var den. Så hvis vores pallesang den bliver hængende op i luften lige indtil videre, og jeg så lige kan være heldig at køre herover, så kan jeg lige få snuppet den der vægtkloster med. Så kan den godt lige sidde der ind under frontglasset, lige til vi kommer hjem. Hehehe. Sådan. Au. Jeg tror bare lige, vi siger, at vi ses hjemme på gården. Måske så har jeg fundet ud af, at det godt kunne være, at jeg skulle have købt den der frontlæser en tand større til den her traver her. Men indtil videre så går det. Fordi ja, må lige se her. Nu er der dæmme kommet system på mine perler her, fordi at nu har den lige tømt det ud, som var i sprøjten der. Det betyder, at man får en ekstra palle. Nu står der så to paller her med flydende gødning, og nu står der så en her med sprøjtegift i. Og på et eller andet tidspunkt, så får vi nok en mere af dem, men prøv at se, fordi nu hopper lige ned i travleren her, fordi så skal vi lige fylde noget sprøjtegift i den, og nu fylder vi ikke det hele, nu fylder vi den her, det er så 40%, fordi at nu vil vi så lige dalle over til marken herovre, så få has på det der ukrudt der. Nu er der så nok noget overskud i den her sprøjte, når vi er færdige med den her, når sprøjte den her mark, men det kan vi så sådan lige så stille og roligt lade blive i sprøjten, fordi at det kommer til at passe med, at når jeg så har sovet igen på et tidspunkt, og så der kommer mere ukrudt, så kommer der så ukrudt på den mark, som vi lige har sået. Og så har sprøjtevæsken ved den der sprøjte der til næste gang, så det kan ikke betale sig at flytte rundt på det. Og nu er det så også begrænset, hvor meget sprøjtevæske det tager for at fjerne ukrudt på sådan et lille frimærke af en mark her. Og igen, så på en måde, så er det dejligt at have sådan nogle små marker her, fordi det går hurtigt. Men nu kan man også sige, at det var den forkerte knap at trykke på, det var den, der skulle trykke på. Men nu kan man sige, at nu er vi sådan rimelig ved at være der. Nu mangler vi så bare lige, at vi skal have trumlet vores mark her ved siden af. Så er der sådan set ikke ret meget mere, at vi kan lave her hjemme på gården lige nu. Så fik vi en dejlig ny sået og ny gødet og ny trumlet mark. Og der er måske nogen, der vil sige, hvorfor går du ikke i gang med den mark, som ligger her om bagved? Men det er så fordi, at det er meningen, at der skal være en anden afgrøde på den her mark her. I grunden mærkeligt, at det er kommet ukrudt på den her mark her endnu. Okay, mærkeligt. Men nu eftersom vi ikke kan lave mere herhjemme på gården, så tror jeg lige at prøve at kigge lidt, hvad vi har af spændende opgaver, vi måske kunne hjælpe nogle af de andre landmænd med, fordi nu har vi jo kun 8.000 tilbage. Det er godt nok også en slags penge, men det er ikke vildt meget, fordi at vi kan stadig godt bruge en meget masse flere penge, ikke? Men det er nok også lidt svært i øjeblikket at tjene helt vildt mange penge. Ekstra. Men nu prøver vi lige at kigge. Boink. Vi går ind og kigger her. Som man kan se, så kan man faktisk få 5.000 for at lave noget hø.
vi har bare ikke overhovedet udstyr til at lave hø med. Så har vi så en i midten her, der hedder noget med høst. Det er sådan med kartofler. Det kunne vi så heller ikke. Så har vi en anden en her. Det er sådan noget med ukrudtsbekæmpelse, men der skal man så bruge det, man kalder for sådan en weeder. Og den har vi jo så desværre ikke. Der har vi ellers. Den hopper vi over den der. Den hopper jeg lige over. Hvorfor hopper jeg over den? Mark 30. Der kan vi høste sorghum. Og det får vi så betalt 4.770 for. Nu hopper vi så ind på kortet og kigger. Mark 30, nu bor vi jo stadigvæk lige her. Og har de tre marker der, og mark 30 ligger lige derovre. Og det er så også en marker af en rimelig god størrelse, så man kan så også håbe på, at der bliver lidt ekstra, at det bliver høstet i overskud, så vi får lidt indtjening for det. Men nu har vi så et lille problem måske, fordi at nu har jeg så ved at have høstet rimelig mange marker med den her majtasker, som ikke var min egen. Og det betyder så, at min majtasker er ved at være lidt slidt i det. Og den trænger også seriøst til at få noget saftet vand i tanken, for den bliver med at køre. Men nu kan jeg så se, at den er sådan midt på skalaen i, at den trænger til reparationer. Så den tror jeg måske, vi lader køre lidt endnu, men vi bliver simpelthen nødt til at skal have noget diesel på den der fætter der. Men nu er vi så heldige, at vi har tankstationen lige herovre ved siden af. Og nu kan man jo sige, at vi er sådan rimelig godt på vej med de maskiner, vi har lige indtil videre. Der kunne så måske være en ting, der var smart at købe til majtasker. Men det næste, som man nu vil begynde at spare penge op til, det bliver enten at købe mig et værksted. Det kunne være smart at gøre det, men jeg tror så måske, at jeg lige venter lidt med at købe et værksted. Fordi jeg tror, det næste, jeg vil gøre, det er, at jeg vil prøve at se, om jeg snart kan få skabt så mange penge, så vi kan få nogle flere marker, så vi kan tjene nogle flere penge. Det tror jeg, det vil være mest fordelagtigt. Og nu har vi så næsten tanket helt op her. Og så skal vi lige snige os forbi det der skilt, der står der, så vi ikke får en pil i dækket. Og så skal vi så bare lige bevæge os herovre på siden af, fordi her har vi så Mark 30. Og nu kan man så sige, at selvom jeg sparer på pengene sådan rigtig meget, så har jeg faktisk på en måde ikke sparet på pengene. Men noget af det, som jeg har rodet med, som jeg ikke har set, fordi at en stor del af de marker, som jeg har høstet og tjent penge på, som jeg nu i dag kunne købe den der stensamler, og jeg også havde penge til at kunne købe noget sprøjtevæske til ukrudtsbekæmpelse, det er, at jeg har høstet mange store marker, og det ville være rimelig langtrukken, hvis man selv skulle køre majtaskerne, og også selv skulle køre korn eller afgrøden væk fra markerne, så derfor så har jeg faktisk største del af de marker, som jeg har høstet, har jeg. Hey, hvorfor siger den, at vi ikke må køre der? Og var det fordi, jeg glemte at acceptere kontakten? Okay, så hopper vi lige tilbage igen. Det var så faktisk heldigt, at den stadigvæk var der, den der kontakt, fordi det har jeg oplevet en gang, jeg glemte også at og acceptere kontakten, så der gik ind på listen igen, så den væk. Så når man ellers, de var så dejligt klar. Fordi som jeg sagde lige før, det kan være mange fordele af nogle arbejder, der gør det, fordi at så nu imens, at majtaskeren kører videre, så kan jeg jo i ro og mag køre det sted hen og aflevere den der afgrøde, som nu bliver høstet på marken. Nu lader jeg sætte ikke mig til, hvor vi skal aflevere afgrøden af den her. Der er faktisk et lille stykke vej at køre. Men nu det her så heller ikke afgrøde, som giver sindssygt meget, ser det ud til. Også en af grunden til, at den ikke giver sindssygt meget, det er også, som man måske kan se, så er der
ukrudt på marken. Ham landmanden, som har marken, har ikke fået af ukrudtsbekæmpelse i hans marken. Hans marken, det gør så også, at ukrudtet stjæler noget af den energi, som er i jorden, så derfor så er den her afgrøde ikke særlig indbringende. Jeg har høstet nogle marker på et tidspunkt, hvor alt var i orden, der var ikke noget ukrudt, og det har fået fuldt med gødning, og der skulle køres mange ture frem og tilbage. Og man kan også sige, en af de ting, som måske også ville være en fordel, at snart anskaffe mig, det ville være en større vogn. Fordi den der lille vogn, som vi har, det kan faktisk ikke engang rumme alt det, som at majtaskeren kan have i tanken. Så når majtaskeren den er 100% fyldt op i tanken, så kan det ikke engang være i den vogn, vi har. Så det kunne også spare lidt tid, når jeg har købt en større vogn, fordi så er alle så behøver sikkert at køre så mange gange for at aflevere de afgrøder. Og samtidig med, så sparer det jo så også på noget diesel over travler, hvis man ikke behøver at køre så mange ture. Så igen, som jeg sagde i starten her, så er der mange muligheder på, hvordan man kan gøre det her med de her spil, så kringle på dem. Hvad man selv synes, der er rigtig måde. Og det kan så også godt være, at der er mange af dem, der ser med her, der synes, at jeg gør det her helt forkert. Men igen, så den måde, som jeg vælger at gøre det på. Og nu kommer det til at tage et stykke tid at høste den her mark, og det bliver nok sådan rimelig langt trukket, hvis I skal se det. Så nu tror jeg bare, at afsnittet slutter nu her. Og næste gang, at jeg vender tilbage, så er det så blevet oktober, og så vil vi så se, hvad vi kan finde på at lave der.